Træningskamp fredag i Aalborg, Marco. Dine tanker? Jamen, det bliver en god test for os, ligesom de tidligere har været. Det er et godt hold, som spiller i et højt tempo, og sandsynligvis kommer til at lægge et højt pres på os, som vi skal prøve at se, om vi kan løse. Så jeg forventer en god træningskamp, hvor vi kan gå ud og blive matchet maks ud. Den opstart her, føler du, at vi har rykket os som hold? Ja, altså jeg synes også, der var nogle rigtig gode takter, inden vi gik på ferie. Men ja, selvfølgelig har vi rykket os. Vi har fået nogle spillere tilbage på træningsbanen, som er rigtig positivt. Og vi har fået gået i detaljen med nogle enkelte faktorer i forhold til de taktiske aspekter. Så på den front, så synes jeg, vi har rykket os, ja. Og så en træningskamp i Aalborg. Hvad er succeskriteriet? Jo, men det er vel, at der er endnu flere, der skal ud og have en del minutter i benene, og vi får den her kampform finpudset endnu mere, inden det går løs hjemme mod FCK. Så det er succeskriteriet, og så vil en sejr aldrig skade. Det er det, vi er med for.